Vi tager på tur i dag til Portillo's Hot Dogs. Men vi skal ikke have hot dog. Det er simpelthen som en rigtig flot amerikansk diner. Selvom det er sådan en kæde, Portillo's. Men jeg tror, det er en Illinois-kæde, så den findes ikke over det hele. Men som sagt, vi skal ikke have hot dogs. Hvad er det, vi skal have? Vi skal have cake shake. Cake shake. Cake shake, for de er berømt for deres chokoladekage. Og så har de fundet på at smide den ned i en shake. Så vi skal have vanilje chokolademilkshake med chokoladekage. Ja, de propper simpelthen et stykke kage ned i den der. Og så noget creme og alt muligt, hvad ved jeg. Og så blender de det. Og så er det blendet kage. Og hvad er det så, man skal? Ja, det har vi jo så hørt, at folk kommer faktisk herhen og bestiller cake shake og dypper deres fritter ned i cake shake. Så vi har bestilt en cake shake og pomfritter, og det skal vi simpelthen prøve. Vi skal ikke andet end det. Fordi det lød simpelthen så vanvittigt, at det skal vi prøve. Pomfritterne smager godt. Ja, prøv at dyppe den ned i. Jeg ved ikke, hvad jeg tager. Det er meget mærkeligt. Det smager overraskende godt. Skal vi jo lige prøve at røre den her? Kan man røre i? Og der var en ske med. Øj, den er også tyk. Så en rigtig milkshake. Og det der i øvrigt størrelsen, den som Ina holder der, ja. Det er en small. Vi har købt en lille. Det er en lille, vi tænker. Og pomfritterne er også en lille størrelse. Hvordan er den? Smager godt. Kan du smage chokoladekagen? Ja, man kan godt fornemme den. Det er jo trømme. Altså, du har hørt, det er noget med, at man sådan, der er stadigvæk sådan nogle små stykker kage i, som man får op gennem sugerør. Det er der også. Åh, det er fedt. Jeg sidder lige og drikker en chokoladekage. Mhm. Sindssyge opfindelse. Det er jo også lige. Det er vanvittigt. Det smager overraskende godt. Så har vi fået cake shake. Mm. Hvad siger du, skal være konklusionen? Altså, det smager faktisk ret godt. Ja. Men det er lidt mærkeligt, fordi det smager rigtig meget af kage. Og du drikker det. Og det er helt vildt tykt. Altså meget mere tykt end normal milkshake, synes jeg. Og men man kan stadig godt bruge sugerøret. Ja, du kan stadigvæk, og du får virkelig, når du trækker den, du får kagestykker med op gennem sugerøret. Sådan. Altså, det er små kagestykker, men stadigvæk. Altså, det er lidt specielt, og det der med fritterne, ja, det kan man godt, men det synes jeg var lidt mærkeligt. Altså, det smagte okay, men det ville jeg nok ikke gøre på sigt. Men sådan en her, men som sagt, det er en small, og vi har drukket hvad? Halvdelen nu. Delt halvdelen. Og jeg er mættet, hvad det er, den går. Så den tager vi med hjem, og så kan vi sutte på den resten af aftenen. Men det var et hit. Mærkeligt, men lækkert på en eller anden måde. Så skal vi se, om man kan se skiltet. Det ser ikke så godt ud. Fortæl os, det er et hit. Jones Hot Dogs. Og hvad er det, du så? Hvordan har du fundet dem? Jamen, jeg har jo set sådan en YouTube-channel, der hedder Chicago's Best, hvor de går ud og tester Chicago-spisesteder. Og der var de på Portillo's, og så så jeg bare, at de fandtes flere steder i Illinois. Blandt andet lige i Rockford. Kvarter fra vores hus. Og det ser, der var ikke så mange mennesker derinde. Nej. Men de holder i to baner til drive-in. Der er mega kø til drive-in, ja. Så det her, det er jo meget. Men det så også, det så hyggeligt ud derinde. Det så. Var det dyrt? Hvad kostede det? Jeg kan ikke huske. Det kostede $7 knap. Så for 50 kroner får du sådan en shake der og en lille pomfrit. Mm-hmm. Det er så også cirka dit kalorieindtag for i dag. Hvad ja, du bare indtage? Vi så jo, at den store den har 1500 kalorier. Bare sådan en shake der. Nu ved jeg ikke, hvor meget større den store er jo. Jeg tror, der stod 800 på den der. På den her? Ja. På den store er hvad? Hvordan ligger den der? Ej, det må så være dobbelt op, cirka. Ja, det er sikkert. Så
Det er også en kaloriebombe. Det må man sige. Men $7, det er okay, tænker jeg. Det er sådan en snack, jo. Ja. Okay, jamen så fik vi testet noget fra Chicagos bedst, og det var lidt drømmen, ikke? Ja, der er mange sådan nogle spisesteder, jeg har set der, som jeg rigtig gerne vil prøve inde i Chicago. Så. Ja, det er blevet lidt en madtur, det her. Mm. Jamen, det er jo en af de få ting, man stadigvæk kan gøre rimelig nemt. I hvert fald takeaway også. Sådan noget. Det er rigtigt. Så takeaway. Hvad skal vi have her i aften? Jeg tænker, vi skal have ribs og kylling. Ribs og kylling. Og jeg skal have coleslaw og fritter til. Hvad skal du have til? Fritter og broccoli. Ej. Nej. Mashed potatoes med gravy. Ej, det synes jeg ikke var så godt. Og sidste gang, der havde jeg Texas cheese fries. Det var heller ikke så godt. Nej, det var lidt voldsomt. Det var lidt for vildt. Ja. Så måske også bare fritter og coleslaw. Det lyder godt.